Hvis jeg skulle beskrive mig selv som en idrætskvinde, så er det, at jeg godt kan lide konkurrence. Da jeg var yngre, så dyrkede jeg konkurrencesvømning, og senere hen er det jo så blevet windsurfing, som har optaget meget af min tid. Jeg kan godt lide at holde mig i form, og har egentlig altid godt kunne lide det. Og det er nok det, der gør, at jeg også i sådan en sen alder er startet som windsurfer. Det føles rigtig godt at vinde. Det er en bekræftelse på, at alt det, man gør, det bærer frugt, og al den tid, jeg lægger i det, at bærer derhen, hvor jeg gerne vil have det hen. Men jeg er nok sådan en stille vinder, kan man sige. Jeg er ikke sådan en, der slår ud med armene og hoverer. Det er ikke altid, at jeg håndterer nederlag lige godt og konstruktivt altid, men jeg tager det som en læringsproces, og jeg er altid god til at komme op på hesten igen og komme videre. Der skal lige gå et par dage, og så er jeg klar igen til at træne videre og sætte mig nogle mål for min træning. Min vej til A6-klassen den startede egentlig ved, at jeg lærte at windsurfe tilbage i 80'erne. Det var min mor, der købte et surfbræt, og så lærte hun min bror og jeg det. Senere hen så sejlede jeg det, der hed Formula-klassen. Og da så for 5 år siden, at A6-klassen blev en olympisk klasse, der blev jeg opfordret af Dansk Sejlunion til at sejle på A6-klassen, fordi jeg på daværende tidspunkt var den bedste pige i Formula-klassen. Min karrieres største oplevelse, det var, at jeg var den første kvindelige windsurfer nogensinde, der kvalificerede Danmark til OL i 2008 i Beijing. Jeg blev nummer 19 ud af 27, og det motiverede mig bare til, at det vil jeg gøre bedre næste gang. Så derfor så er mit mål nu at sejle frem mod 2012 i London. Det bedste ved min sport, det er, at hver vinter så skal jeg jo træne et varmt sted. Så derfor har min familie og jeg nu 3 år i træk taget et varmt sted hen. Sidste år var vi i Mexico og i Miami. Det er en fantastisk oplevelse, vi har sammen omkring min sport og det at være en familie og have nogle gode oplevelser sammen. Jeg kombinerer det at have familie med 2 børn og have en surfkarriere med, at jeg har en mand, der bakker mig 100% op. Han surfer selv, så han ved godt, hvad det skal til, og han synes selv, at det er ret spændende, det jeg laver. Så uden hans opbakning, så kunne det ikke lade sig gøre. Når jeg er hjemme, så er jeg 100% med min familie og mine børn. Og når jeg er væk, er jeg højst væk 10 dage, når jeg er på stævner og træningslejre. På den måde kan det gå op i en højere enhed. Jeg formidler min erfaring videre ved at have træningslejre med de nye A6-surfer. Når jeg har træningslejre i Danmark, prøver jeg så vidt muligt at invitere dem med, så de kan blive en del af det, og jeg kan give noget af min erfaring videre. Ja, der mangler lige.